synes jeg. Jeg synes, det er godt med varieret kost. Både at få noget protein, det får jeg rimelig meget af, for jeg er vild med kød, så på den måde, der går jeg ikke ned på det. For mig, der handler det mere om at få lidt ekstra eksempel grøntsager, hydrater og noget benzin til kroppen. Jeg kan også tydeligt mærke, at hvis jeg slet ikke har nogen træninger, så spiser jeg ikke lige så meget, så jeg ikke lige så sulten. Sådan en træningsdag med to træninger, to hårde træninger, der gælder det om at få lidt ekstra ind, ekstra kulhydrat også, og ekstra protein. Jeg for eksempel spiser sådan det, vi kalder lidt måltid lige før kampen. Det kommer lidt an på, hvornår dagen det er, og hvor meget jeg har spist inden og sådan noget. Så det kan være lidt forskelligt. Hvis det er en dejlig sommerdag med 25 grader, så er det ikke sådan, at jeg totalt ikke må spise en is. Sådan har jeg det ikke. Jeg føler, at man skal også være med op i hovedet og gøre, hvad man har lyst til nogle gange. Selvfølgelig skal jeg ikke spise is 5 gange om dagen og okay resten af tiden. Når man sådan er i opstartsfasen, så føler jeg, at det er mere sådan, begynder man stille og roligt og skærpe sig ind til sæsonstart, så der føler jeg måske, at man er lidt mere skarp. Faktisk er jeg super dårlig til at lave mad. Det bliver tit bare kyllingpasta, noget ris, noget lidt noget, jeg får lavet. Der er de der 3-4 retter, jeg kan finde at lave.